Noget at fortælle jer noget om materialerne. I har lært at regne på bjælker, på søjler, på dobbeltspændte plader. Og det er sådan set det, I skal kunne. Det vi skal nå i dag, det er en enkelt afsluttende forelæsning om praktisk design, og jeg henviser opmærksomheden på det, der står med gult hernede i hjørnet. Dette er ikke pensum, men det er stadigvæk meget rart at vide. Sandheden er jo, I har lært at for eksempel eftervise bæven af en bjælk. Hvis den har en eller anden højde og en eller anden mængde armering i, så ved I, hvordan man regner på det. Men hvordan finder man det første bud på, for eksempel, hvor høj skal bjælken være? Det er rart at vide. Fordi typisk kan man jo øge momentbæven af en bjælk ved at gøre den højere, eller ved at lægge noget mere armering i. Så hvad er det? Skal man gøre det ene eller det andet, eller hvad, hvordan skal man kombinere det? Det er faktisk noget, vi lige mangler at vide lidt om. Igen, I har ikke brug for det til eksamen, men skal I designe en konstruktion, fagprojekt, 3 ugers kursus, et eller andet andet projekt, så er det guld værd. Så programmet i dag er, jeg gennemgår det der. Vi når lige at lave et gruppefoto, fordi jeg kan godt lide at have et billede af jer studerende. Bare roligt, det kræver ikke, at I flytter jer fra sæderne. Så skal vi fastlægge spørgetime, fordi der er jo eksamen den 23. Og jeg kan jo ikke være helt sikker på, at I sådan, når vi når hen omkring den 20., 21., 22., føler I jer 100% styr på faget, så derfor skal I have en chance for at spørge om noget. Så pas på, du sidder inden for mig, ikke ved det. Så ikke noget snakkeri her. Spørgetime, og så skal jeg lige give jer lidt tilbagemeldinger på evalueringerne, og vi skal lige finde ud af, hvad jeg skal gøre bedre næste gang, og hvad der var udmærket, og jeg har også et par spørgsmål til jer. Og så er vi sådan set færdige med det. Jeg har fået at vide, at der er noget med PF-løbet klokken 3. Nå, nogen ved det. Og til dem kan jeg sige, at jeg er garanteret færdig før klokken 3. Jeg stiler mod at være færdig 2:30. Og som I har bemærket, så har jeg lagt det, I har mest brug for forrest. Yep. Så praktisk design. Jamen, hvad skal vi igennem der? Jamen, jeg synes jo, det er meget godt lige at starte med at sige, hvad har vi lært? Og hvad mangler vi? Og nu er det her ikke projekteringskursus, men jeg vil godt lige forklare, skal vi sige, det klassiske projekteringsforløb. Tale om overordnede statiske systemer, statiske modeller, og så tager vi det, vi kalder overslagsdimensioner. Overslagsdimensioner er ikke eftervisning, det er, hvad vil normalt være et godt bud på, for eksempel, hvor høj skal en bjælk være, eller hvordan finder vi ud af, hvor bred vi synes, vores bjælk skal være. Det er det, der ligger i overslagsdimensionerne, fordi så har man sit første gæt, og det kan man regne igennem. Og det kan man regne igennem, fordi når vi kigger på, hvad I har lært, så lærer jeg noget om materialernes opførsel, jeg lærer noget om sikkerhed, bæreevne på udgangstilstand, anvendelsestilstand, nedbøjninger, revnevidder, holdbarhed. Holdbarhed i form af dæklag og minimum trykstyrker og maksimale revnevidder. Det har I lært noget om. Og det betyder, jamen hvis I ved, hvad krav, der skal stilles til en konvention, for eksempel maks nedbøjning, ved I kender belastningerne, dimensionerne, styrkerne og armeringsarrangementet, jamen så kan I sagtens regne det igennem. Det har I lært på nuværende tidspunkt. I har lært nok til at regne 95% af alle betonkonstruktioner igennem. De sidste 5%, ja, der står lidt mere om det i lærebogen. Der er et videregående kursus. Det videregående kursus, der er dels noget plasticitets- og brudmekanik, dels er noget med forspændt beton, som man har brug for, hvis man vil lave rigtig store konstruktioner, der spænder rigtig langt. Men I kan altså det, der skal til for at klare de almindelige konstruktioner. Det, I mangler, det er det der kendskab med projekteringsforløbet. Altså, hvordan kommer vi fra, at vi har en potentiel kunde, der siger, ja, jeg vil godt have en bygning, og så til, at vi står med den færdige bygning. I mangler også lidt om at kunne finde praktiske løsninger på nogle af de problemer, der optræder i byggeriet.
Det skal vi nok nå igennem. Og som alt andet i det her fag, så er det ikke særlig svært, når man først har forstået det. Godt. Klassisk projekteringsforløb. Altså, der er ingen fast procedure, men vi starter som regel med en forslagsfase. Det er en fase, hvor vi ligesom tager og laver et dispositionsforslag. Altså, hvis vi skulle forestille os, det var en bro, vi ville lave, så ville vi godt finde ud af, jamen, skal vi bare lave som en pladebro, der spænder derfra og dertil? Skulle vi måske have en hængebro, eller vil vi have en pladebro med 2 sæt søjler eller 5 sæt søjler under? Hvis vi laver et byggeri sammen med en arkitekt, stort og flot byggeri, jamen så har vi måske nogle diskussioner om, hvor havde han lyst til, at vi havde nogle bærende væg, og hvor havde vi lyst til at have nogle bærende væg. Det kan godt være, at vi lige skal have en 2-3 forslag. Og man har de her forslag blandt andet for at diskutere med arkitekten og kunden. Altså, det er... Jeg må aldrig få kunder, det er svært at dukke op og sige, jeg skal have bygget en opera. Jeg har købt grunden. Jeg har 3,5 milliard, og det er de og de folk, der skal lave de og de dele, og de får sådan og sådan i hyre for det. Take it or leave it, og der er 10% til års til uforudset omkostninger. Og ja, jeg kender jeres timepriser. Det var faktisk, hvad Mærsk Møller sagde. Hvilket folk var rimelig chokeret om, men herre Gud, han betalte det ud af egen lomme. Hvorfor skulle han lave noget udbud? Han vidste, hvem han ville have til at lave det. Til gengæld så skulle jeg hilse at sige, at de fik meget travlt med at diskutere med om, hvordan skulle det være. Og når man er færdig med at diskutere lidt, så man bare ved lidt om, hvad er det, man vil have. Altså for eksempel, kunden, der siger, at han vil have en bro. Jamen lad os lige finde ud af, er det en fodgængerbro eller en motorvejsbro? Hvis det er en motorvejsbro, skal vi lave det som en bro eller 2 parallelle broer? Er der et eller andet her, vi godt vil have overvurderet, før vi bruger mere tid på det og flere penge på det? Ja, det er der måske. Og så finder vi ud af et eller andet, hvor vi siger, det er det her, vi foreslår. I kan sige, det er ingeniørens forslag. Det er der, hvor vi siger, nu har vi talt om det, og vi mener, at det er det her forslag, der er det helt rigtige. Du får det, du vil have. Arkitekten er tilfreds. Installationsfolkene bør være tilfreds. Vi kan se, at det er sunde konstruktioner. Det vil opføre sig godt. Det vil være til at bygge for rimelige priser. Det er vores projektforslag. Vi har ikke der regnet ret meget på det. Men det er for eksempel der, jamen hvis det var en enfamilieshus, så har vi fundet ud af, hvad rum skal vi have, hvor store skal de være, hvordan skal huset være orienteret, hvor mange kvadratmeter taler vi nogenlunde om. Så vi har lagt det overordnet på plads. Nu går vi så i gang med at regne. Og der er typisk, vi har et forprojekt og et hovedprojekt. Forprojekt, jamen der tager vi de overordnede statssystem, beregninger, tegninger. Det er for eksempel der. Det er det, vi laver vores overslagsdimensioner, og så siger, jamen her arkitekt, hvis loftet, betongulvet, eller betonpladen mellem de 2 etager, hvis dens underside ligger her, og du siger, der er kun 40 cm ned til nedhængt loft, så har vi altså et problem, fordi vores overslag siger, at vores bjælke skal være 60 cm høj. Det er sådan en, det vil man godt tage en snak med ham om tidligt. Det er også her, hvor man godt lige vil tage en snak med installationsmanden. Jeg kan godt huske, hvor pissur jeg kunne blive, når jeg endelig havde klemt det og fået en bjælke, der var 40 cm høj. Og hvad siger installationsmanden? Han siger, at jeg skal bruge et 50 cm højt hul i den. Det er notorisk svært at skære sådan 50 cm højt hul ud af en 40 cm højt bjælke. Det er det, vi kalder at skære den over. Heldigvis var der ikke plads mellem gulvet og det nedhængte loft. Så det fik vi snakket om på et meget tidligt tidspunkt. Vi fik tilsusket også nogle centimeter mere, så han fik plads til sin ventilation. Vi fik plads til, at bjælken var det højere til, at vi kunne nøjes med at have et hul. Sådan noget vil man godt finde ud af på et meget tidligt tidspunkt. Ligesom man vil finde ud af på et meget tidligt tidspunkt, hvis arkitekten havde regnet med, at der var 10 meter imellem søjlerne, og man finder ud af, at han kan altså ikke få mere end 6 meter. Det vil man godt have en meget god snak om meget tidligt i projektet, før tiden er gået og før pengene er brugt. Hvis I sidder og laver projektering på et projekt,
så får I jo ikke penge for det. Men I har stadigvæk det her med, I har begrænset tid. I vil meget nødigt nå frem til, at I har brugt 2/3 af jeres projekttid. Og I så finder ud af, at der var et eller andet banalt, der var fuldstændig galt. Og I vil lave noget helt andet. Det er det med at lave noget helt andet. Finde ud af, at man skal lave noget helt andet. Det er fint. Det kommer vi alle sammen ud for. Men vi vil godt gøre det, før vi har brugt alt tiden. Ikke? Det vil I godt gøre i et kurs, i et projekt. Og et virkeligt projekt, der vil man godt gøre det, fordi ja, der er så også det med lønnen til folk. Og man har sandelig jo ikke tænkt sig at sidde i sin fritid og lave det om, hvis man kan undgå det. Så når vi er færdige med det her, og vi også har sat noget ind til myndighederne, jamen så er det, vi går virkelig. Og det er til myndighederne, det er for eksempel, jamen, vi vil godt have lov at lave det her byggeri. Det skal ligge her, det skal se sådan her ud. Det skal rave 47 meter op. Og ja, vi ved godt, det er et fredet område, men kunne vi ikke løfte fredningen? Eller hvad vi nu har tænkt os at sige? Det er sådan noget, det vil man godt have lidt tid at snakke med myndighederne om. Og når vi er færdige med det, så går vi i gang med hovedprojektet. Det er der, hvor vi laver de detaljerede beregninger, vi laver tegninger af det hele, vi laver nogle specifikationer. Specifikationerne, de siger for eksempel, jamen jeg vil have beton med trykstyrke 35 her, jeg vil have, at tolerancerne på måleafsætningen er plus minus 5 mm. Det er den slags, vi siger der. Og så kommer udbud, og der er en eller anden entreprenør, der vinder det, og så går en gang med at bygge. Se, det her, det er det klassiske forløb. Kan man blande kortene på meget af anderledes vis? Ja, det kan man sagtens. Jeg er med i at kigge på den nye undervisningsbygning, vi skal have til bygningsdesign. Jeg andre kommer også med ind der. Skal være klar 1. september næste år. Ligger det over. Forlængelsen er 117 ud til vejen nord for 116 her, og så over imod her. Stor flot bygning. Hele det der er total entreprise. Det vil sige, at vi har bare været heroppe. Vi har lavet et dispositionsforslag. Vi har sagt, at vi har vis krav. Plads til så mange studerende under de her forhold. Og så går de i gang, så er der et hav af entreprenører, der byder ind. Og man kigger på dem og siger, at vi kigger nærmere på 5 af dem. Og der finder vi vurderer ind, og så siger vi, tillykke, her er entreprenør. Du har vundet. Det og prisen er det her, som er aftalt. Lad os nu komme i gang og tage de finere detaljer, og så går han i gang med at regne for alvor. Og tegne. Og sende ind til myndigheder, og så videre. Så total entreprise, der er det her. Men, altså man kan skrue det sammen på mange måder, men det er forløbet. Altså først, kig på nogle forskellige alternativer, så find ud af, hvad man synes, der er det rigtige. Så gå ind i forprojektet, hvor vi laver det overslagsberegninger. Det er jo også fantastisk med overslagsberegninger, fordi hvis I vil bygge et 20-etages hus, i det øjeblik, jeg har lavet overslagsberegningerne, så ved vi, hvad konstruktionerne vejer, så ved vi, hvad kræfter, der skal rundt, så kan I egentlig dele projektet op, så der er måske en, der regner på bjælker, og en, der regner på søjler. Det er meget praktisk. Og det er der så detaljerne. Så uanset om det er virkelig byggeri, eller det er et af jeres, så er det her måden, man kører igennem på. Et lille eksempel, vi vil sige, der var engang en lille politikens forening, der ville bygge kollegie. Og der har man så lavet nogle specifikationer til med arkitekterne, og arkitekterne laver alle mulige tegnerier af, og prøver at se, hvordan vi kunne tænke os, det skulle se ud. Og det er så i orden, man finder ud af, om det var rigtigt, det var sådan der, vi ville have det til at se ud. Man får nogle bud fra nogle entreprenører, og så går man i gang med at bygge. Og så noget tid senere, jamen så har man så nået frem til, at nu har de rå konstruktioner her, og I bemærker Danbrogsflader i to krans, det er fordi, der er rejsegilde. Nu har vi stillet konstruktionen op, vi har lagt tag på. Nej, vi er overhovedet ikke færdige med at bygge. Vi mangler fliser, vi mangler vinduer, vi mangler det hele. Men vi har fået lagt tag på. Og det plejer at være det, at man hører lidt taler og spiser og drikker lidt. Og så går man så videre. Og så, selvfølgelig, nu har jeg jo været omhyggelig. Så jeg hæver fat i Jakob, min gode studerende, som tilfældigvis bor dernede. Så han kan jo sige, jamen altså efterhånden, så ser det jo fantastisk flot ud. Og så står vi med det færdige. Det, I mangler, det er faktisk det eneste, I mangler.
for at kunne lave beregninger hele vejen her, det er den med overslagsdimensionerne. Og det klarer vi i dag. Fordi jeg synes, det er ligesom... ja, det må være klimakset i kurset. Nu til sidst her, så finder vi ud af, også hvordan får vi det første gæt. Og der er et par ting, man skal slå fast. Det første, det er det overordnede statiske system og statiske modeller. Og det er for eksempel det, hvis man har, vi kunne tage en case, der var, jeg hørte lidt om, der skulle bygges et operahus op i Reykjavik. Der stod pænt tag på her, der var nogle etageadskillelser. Det var ikke altid de bærende væg stod over hinanden på alle etagerne. Men hvad der var værst, det var, nede i stueetagen fandt ud af, at der var altså, der havde arkitekten et ønske om at bruge utrolig meget glas. Meget naturligt, fordi så var operahuset åbent ud til området, så kunne man gå derind, og der var meget, der kunne åbnes. Det var fantastisk fint. Mine gamle kollegaer ude i Rønbøl, de kom så til at, de blev hyret til at regne på det, og de gik det igennem, og det er der, hvor man siger statisk system. Statisk system, ja, hvad så? Jamen det er, at vi får en last på her, vi leder den ud her, vi har noget kraft, der kommer ned her. Det der, det skal ledes ind og ned her. Det der skal ledes rundt og ned der. Og det hele, det skal så ned i de der små søjler. Måden, hvor vi leder kræfterne rundt, leder kræfterne ned gennem konstruktionen, ned til fundamentet. Det er det, vi kalder det statiske system. Det er klart, hvad gjorde de der folk, da de konstaterede, der var meget få bærende søjler i stueetagen, og ingen bærende væg, de sagde til hinanden, at det her, det kan ikke lade sig gøre. Og så tog de lige en rundt til, og sagde, hvad kan vi gøre, for at det kan komme til at lade sig gøre? Og så mødte de med arkitekten, så sagde de, at de her de grunde, der går det simpelthen ikke. Vi beklager, det er umuligt. Vi har tre andre forslag. Man kunne sætte nogle vægge ind her og der. Man kunne bruge nogle flere søjler. Man kunne måske gøre de eksisterende søjler meget større. Man kunne blande de her forslag. Fordi klart, når de kommer som fagfolk, siger til arkitekten, det kan ikke lade sig gøre. Så har han jo kun få muligheder. Det ene er at sige, så vil jeg have en anden ingeniør på, eller også at sige, hvad fanden kan vi så gøre? Så det er rart at få den snak meget tidligt. De sagde, de fik så nogle søjler her og der, og det var det så en blanding af de tre forslag, de havde haft. Der kom en hel bunke små tynde søjler, der kom nogle få store, og så kom der et par bærende væg. Og på de andre etager, der havde de sådan lidt mere. Der var enkelte af betonvæggene, som de var nødt til at flytte. Men det fandt de ud af meget, meget tidligt i projektet. Fordi hvis de skulle flytte senere, det var jo ikke kun dem, der skulle lave deres arbejde om. Det var også ventilationsmanden, det var arkitekten, det var alle. Så derfor så laver man det. Det er det statiske system. Statisk model, ja. Lad os nu forestille os, at vi har nogle vægge her. Jeg kigger bare ind på den fra enden af. De går meget langt på den led. Jeg har støbt dem her, og nu kommer jeg. Jeg vil lægge nogle præfabrikerede bjælker ovenpå. Jamen, dem vil jeg typisk bare lægge ovenpå. Det her. Sådan en bjælk der. Jamen, hvordan regner jeg på den? Jo, jeg siger, det svarer til, at jeg havde charnierunderstøtning her. Jeg havde min bjælke liggende her. Jeg havde mit
Men rulleskøjteleje her, det der er den virkelige bjælke. Det her er min statiske model af det. De her ting er vi nødt til at finde ud af ret tidligt. Nu har I sagt her, vi lagde bare bjælken op der. Det vil vi ofte gøre i husbygning. Hvis det her havde været en bro, så ville man måske have sagt, nej, der er så store bevægelser, så jeg bliver nødt til at på en eller anden måde lægge nogle rullelejer under her. Hvis I har lyst til at se, hvordan sådan noget kunne se ud, så kan I kigge på broen, Revhøjvejbroen. Det er til at se lejerne, når man kommer til fra den her side af. Den betonplade, den ligger faktisk på nogle betonruller. Men det er de her ting, vi starter med at bygge det op. Og det er gjort. Så er vi klar til at gå i gang med overslagsdimensionerne. Fordi, vi kan sige sådan, en konstruktion, hvad er den belastet med? Ja, nyttelast og naturlast. Last og andre konstruktionsdele, altså for eksempel den her plade her, belastet af, at folk går rundt her, belastet af sin egen last, men også belastet af de konstruktionsdele, der står ovenpå og støtter på den. Og ja, så er det dens egen last. Egenlasten er jo proportional med betonvolumenet. Og derfor, når vi skal regne på sådan noget, jamen vi starter med en statisk model. Vi finder de ydre belastninger, og derefter dimensionerne. Og den måde, man går frem på, er ligesom med strimmelmetoden. Vi starter op med taget, og så arbejder vi os ned. Også selvom jeg godt ved, at vi starter med at bygge herfra og køre op. Men ligesom med strimmelmetoden, hvor vi lagde på først de nederste strimler, og så arbejder vi os op i stavlen, og så når vi skulle til at regne på det, så startede vi på at regne på det øverste, og vi bevæger os nedad. Det er den måde, vi gør det på. Overslagsdimensioner, ja. Vi vil tage at se, hvis vi skulle kigge på et tværsnit, kig på et rektangulært tværsnit for eksempel. Hvis vi har en, vi har vores sædvanlige bjælke med en eller anden jævn last på, P plus en egen last G, og vi regner med, at vi skal have et rektangulært tværsnit. Her ligger nok en bøjle i, parameringsdelen i toppen, noget i bunden, vi har en højde D, vi har en bredde B, og hernede har vi noget trækarmering af S, F, Ø, D. Jamen, når vi skal regne momentbæven ud på det, så vil vi have en indre momentarm Z, altså afstand fra centrum af trækarmering til centrum i den plastiske trykzone. Og der er brydmomentet M. Er det for eksempel lige med A, S, F, Y, D gange Z? Jamen, hvis vi skal øge momentbæven der, så kunne vi gøre det ved at putte mere armering i, eller vi kunne gøre det ved at øge Z. Vi kunne have kigget noget på udbøjninger, og det er et eller andet med konstant gange P plus G, divideret med E, I gange spændvidden i fjerde. Vi kunne have kigget noget på nogle revnevidder. Og vi har alle de der krav, der skal være opfyldt. Det er ikke lige til at finde det design, der opfylder alle de her krav på den økonomisk bedste måde. Jeg har prøvet det enkelte gange. Det var lidt af et regneri, og jeg skal helst sige, at jeg endte faktisk i præcis det samme design, som det Tegens Tobis overslagsdimensioner giver. Det var det omkring. Jeg sagde Tegens Tobi, kapitel 5-6, der er cirka en side med overslagsdimensioner. Fantastisk vel. God side i Tegens Tobi.
Så har vi noget med nogle praktiske krav. De praktiske krav er, for eksempel, at hvis vi lægger sådan tre armeringsstænger her, så skal betonen altså kunne flyde ned imellem dem. Og beton har sten i. Det er klart, at hvis du kører med en beton med en stenstørrelse på 32 mm i, så nytter det ikke noget, at armeringsstængerne ligger med en afstand på f.eks. 20 mm. Det kan være at se selv. Der kan vi ikke få de der sten ned imellem. Og når vi ikke kan få stenen ned imellem, så kan vi ikke støbe det. Det er ikke noget med teori. Det er simpelthen ren praktisk viden. Beregningsregler og design. Jamen først vil vi sige det her. Lad os sige, at vi laver en bjælk. Jamen der er det sådan, at vi ved, at hvis den skal være simpel understøttet, så er det af hensyn til nedbøjninger normalt en god idé, hvis højden er større end spændvidden divideret med 20. I kan godt lave den højere. Indskænd det. I kunne også godt lave den lavere. Men laver I den lavere, så bevæger I jer uden for den normale erfaringsområde. Det kan sagtens lade sig gøre, men I må være forberedt på, så skal man regne lidt mere på det. Og det kunne godt være, at man på et eller andet tidspunkt fik lidt svært ved det. Bære jo en krav, jamen hvis vi har et moment, og det er altså fra yderlast, inklusive en egen last, på MED, så er vi gang med 800, dividerer med bredden, tager en kvadrat ud af det, så har vi højden H. Og der skal man altså lige holde øje med, altså det her er meget, det er erfaring, det er empiri. Hold lige tungt lige i munden med enhederne, ikke? Fordi momentet er kilonewton meter, B er i, er i meter, og den højde, der kommer ud her, er altså i millimeter. Er det lidt rodet? Ja. Men, og kan I finde en teoretisk forklaring på det her? Nej. Det er et resultat af, hvad koster støbeform, hvad koster beton, hvad koster armering, hvad koster arbejde? Hvor meget plejer det at kunne svinge? Og det er klart, at hvis I her får ud af, nå ja, men det rigtige bjælkehøjde her, det vil være 227,3 mm. Så vælger man ikke 227,3 mm. Man vælger 200 eller 225 eller 250 eller 230. Man runder pasten af. Hvis det automatisk skulle være 227, jamen så om I vælger 220 eller 235, det vil ikke ændre meget på det. Også fordi der er forskel på, hvad priser de forskellige entreprenører betaler for armering og for beton og for formarbejde osv., så der vil være en naturlig usikkerhed alligevel. Men brug dem her, så får I faktisk et godt bud på, hvad højde, der vil være god at vælge. Og det er selvfølgelig fortsat, at man ved, hvad bredden er. Hvordan finder vi bredden? Jo, der tager vi og siger, at hvis vi nu har kommet med et eller andet gæt, så er det det der moment, vi skulle have, og vi har, hvis vi har valgt en højde, så vil vi nogenlunde, hvad den effektive højde er, og så er den indre moment, der er sådan typisk 0,8 til 0,9 gange den effektive højde. Og så vil vi regne ud nogenlunde, hvad armeringsareal burde vi have her. Og så lægger man lidt mere i. Og det er der, man så måske finder ud af, jamen jeg skal bruge 3 Ø24'er her, eller 4 Ø20. Og det giver altså nogle krav til, hvor bred skal bjælken være. Men det tager vi lige om lidt. Men udover det kan vi sige udstøbning. Ja. Lad os sige, at jeg vil støbe sådan en bjælke her. Rektangulært tværstænger, der er en bøjle i, og der er to armeringsstænger i her. Jeg hælder betonen i støbeformen, som sidder rundt i her, og jeg skal have sat min vibrator ned her og vibrerer det. En vibrator er typisk 5 cm tyk. Og når I vibrerer, så må I ikke ramme armeringen, fordi så vibrerer armeringen, så skiller betonen ad. Så er det noget lort. Det vil sige, at bare for at hælde betonen i, og for at kunne få en vibrator i, jamen så vil vi sige, så skal en bredde normalt være i hvert fald 100-150 mm af bjælken, uanset hvad I har brug for. Fordi ellers får I ikke beton og vibratoren i.
I kan godt høre, at det her ikke er den finere teori, men det er rart at vide, inden man begynder at fedte med, om bjælken kunne nøjes med at være 70 mm bred. Svaret er, at det kunne den måske nok, men hvordan ville man få den støbt? Og hvis det er T-tværsnit, hvor vi typisk har en meget høj, smal krop, så vil vi godt have lidt større bredde der. For at sådan en bjælke, der bliver udsat for bøjning, ikke skal begynde at tippe rundt, så vil vi også godt have, at bredden i et rektangulært tværsnit er i hvert fald større end en fjerdedel af højden. Altså bredden kan sagtens være meget større. Men det her, det er ligesom et krav. Nu har I sagt en hel bunker om udstøbningen. Og vi kan lige så godt sige, som det er. Hvis det var en plade, vi ville lave, så har pladen den bredde, der skal til for at fylde et hul. Og så er det som regel rigelig plads til trækarmeringen. Hvis det er en bjælke, vi laver, så laver vi som regel bare bjælken så bred, så der er plads til trækarmeringen hernede i bunden. Har vi bøjler i, så kan vi godt lige sætte en armeringsstang her og herop. Men vi vil godt have det mest herned. Og det betyder selvfølgelig her, at hvis vi har tre stænger, der skal lægges i der, jamen så har vi for eksempel en mindste afstand imellem de stænger. Og den skal mindst være 20 mm, den skal også være mindst lige med største stenstørrelse plus 5 mm. Så laver vi en betonblanding, hvor største stenstørrelse er 24 mm, så skal vi altså mindst have 29 mm afstand imellem stængerne. Og hvis det var en 20'er, så har vi 20 plus 29 plus 20 plus 29 plus 20 plus 29 plus 20, og det blev en del. Det er klart, at vi skal også have et dæklag af hensyn til korrosion. Det kan være et dæklag C, der jo typisk er, hvis det var aggressiv miljøklasse, så siger vi 30 mm plus tolerancetillæg. Det er det, I har specificeret i jeres specifikationer til for eksempel 5 mm. Der skal være plads til det. Der skal være plads til bøjlen. Og inden I har set jer om, så er den her bjælke faktisk rimelig bred. Kan vi gøre den smærre? Det kan vi godt. Vi kan trække nogle af stængerne op langs siderne. Det hjælper lidt. Vi gør det en gang imellem. Og vi gør det kun af en eneste grund. Det er for at prøve at holde bjælken spredte smal. Vi holder bjælken spredte smal, fordi så sparer vi materiale, så sparer vi egen vægt, så kan vi spænde længere. Ja. Bøjler. Hvis vi vil have bøjler i, så er der vist krav. Vi har for eksempel nogle minimumskrav. Bøjler må simpelthen ikke ligge med større afstand end 0,75 gange højden. Den effektive højde, de må heller ikke ligge med en større afstand end det her. Det svarer til, at vi siger, at bøjleren skal have en vis styrke i forhold til betonen. Og det her krav, det skal være opfyldt, uanset om vi har brug for de bøjler eller ej. Hvis vi har bøjler i, og vi regner på bøjleren, så skal det der være opfyldt. Når vi så ved, hvad forskydningsstyrke vi har, jamen, så kan vi også lige tjekke bøjleafstanden på den her måde. Så bøjleafstanden skal simpelthen være mindre end den mindste af de tre. Det plejer at give et rimelig godt bud på, hvor langt der skal være mellem bøjlerne. Og igen, jamen ender man med et eller andet mystisk afstand mellem bøjlerne. 132,3 mm. Jamen, så lad være med at skrive det på tegningerne, fordi det er for det første, man bliver til grin. For det andet skal man ikke gå helt så meget til grænsen. Og for det tredje, så er det faktisk svært at kontrollere. Rund af til et eller andet passende tal. I stedet for de der 130, så kunne vi sige 125 mm. Det svarer til 8 bøjler på en meter. Det er et pænt tal, det er til at kontrollere. Vi kan godt lægge tommestokken på og sige, at det her det er en meter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 bøjler. Fantastisk. Gjort rigtigt. Så det er sådan set, som vi får placeret bøjlerne. Ja. Så er en anden ting, der kan drille. Så I kan huske, at vi havde noget med ved forskydning eller ved vridning. Der havde vi en skrå trykstringer, der kommer ned, og den påvirker en langsgående armering. Og den langsgående armering skal være i stand til at fange
den vandrette del af den skrå trykstrænger. Jamen, hvis vi nu lægger en bjælk forsigtigt af her, så kommer der en skrå trykstrænger ned der, og så har vi kun det stykke her. Vi har kun det her stykke, hvor armeringen rager ind under over vederlaget, så vi har kun det stykke, betonen kan have fat i. Det er måske 10 cm. Jamen, hvis basisforankringslængden på stangen er 50 cm, så betyder det her, at der kan vi kun udnytte 20%. Der kan vi kun udnytte 20% af stangens styrke. Der er så forskellige muligheder. Altså, man kan jo regne det igennem. Det kunne være, det var nok. Så er det no problem. Fint. Det kunne også være, at det ikke var nok. Hvad så? Jamen, en mulighed er at prøve at få et større vederlag på bjælken. Kan man det, så er det vidunderligt. Som regel kan man ikke. Og så er det, man er nødt til at overveje, om man kunne gøre noget for at forbedre forankringen af de her stænger. Og en ting, man kunne gøre, er for eksempel, man kunne lægge en ubøjle ned ind her, der lå rundt der. Det vil sige, kive på bjælken nedfra, så er en trækstang her. Jamen, derfra og dertil, der er en stødlængde, så vi kan have flødekraften i stangen herude, og når vi så kommer herhen, hvor vi begynder at have for lidt vedhæftning på det stykke, jamen, så er noget af kraften overtaget i bøjlen, og bøjlen kan føre kraft rundt her. Så kigger I på armeringsarrangementet i enden af sådan en bjælke, så vil der ofte ligge bøjler i. Eller man vil sige, nu lægger vi ikke bare de almindelige antal bøjler i her, vi lægger nogle flere ud i enden her, fordi jo flere bøjler, der sidder på tværs, jo bedre sidder den langsgående armering fast. Vi kan gøre meget andet med det. Vi kunne vælge at bukke længdearmeringen op. Vi kunne vælge i aller værste tilfælde at sige, vi har længdearmeringen, og det går ind på et eller andet. Det er svejst fast på, der går på tværs. Kigger I i lærebogen, og specielt kigger I i Eurocode 2, så vil I se, at der er rigtig mange muligheder for at regne på de her ting. Der er kun en eneste grund til, at man har sagt så mange muligheder i lærebogen, og så mange muligheder i Eurocode 2, det er, at det her, det kan ofte drille. Den mest populære måde at klare det på, det er bare ved at have nogle flere bøjler. Kan vi det? Klare det med at lægge 2-3 gange så mange bøjler i den bid af bjælken, der ligger ind over vederlaget, så er det nemmeste. Det næst nemmeste er at arbejde med nogle bøjler her. Ja? Spørgsmål? Ja, det der forslag, hvor der ligger et bilgang, som er ja. Kan du godt undgå at skulle det her og det? Ja, altså for det første, ad 1, vi kunne altid bruge det indendørs. Passiv miljøklasse. Ingen risiko. Mulighed 2 er, at det kan jo være her, det kan jo være, det her, det var måske en væg, og fra den anden side af, der kommer en bjælk til, og så hælder vi noget mørtel ned imellem dem, så vi indstykker det bagefter. Sidste mulighed er selvfølgelig, jamen, vi giver det en eller anden koji. Som regel vil man omstøbe det. Man kunne også vælge at bruge rustfri stål, men altså, det er sjældent. Yep. Dæk og plader, jamen det er jo primært tykkelsen. Bredden, den ved vi jo, den har. De skal have den bredde, der skal til for at fylde hullet. Igen, vi har nogle erfaringstal her. Den her MD, det er momentet, inklusive egenlasten. Egenlasten. Hedder G, det vi har på K. Her Q, det er summen af egenlast og nyttelast. Så vidt jeg husker. Det var faktisk en. Det bør man lige tjekke. Dækker plader. Jamen altså lægger plader op, der spænder i to retninger. Hov, hov. Og vi bare har løjet last, jamen så får vi selvfølgelig træk i undersiden.
I kan måske huske fra mit lille forsøg, at der var noget med, at hjørnerne af sådan nogle plader, de bukker op. Og det er jo der. Det er vi normalt ikke voldsomt interesseret i. Så enten så stiller vi en etage ovenpå, der holder hjørnet nede, eller også forankrer vi det i det nedenunder ved at have nogle armeringsjern, der kører ud her, og så kører ned i væggen nedenunder. Men under andre omstændigheder er vi presset sådan opbukket hjørne, at vi presser det ned, skaber træk i oversiden. Så der bliver vi nødt til at lægge noget armering. Oversidearmering. Og det skal række et stykke ud, nemlig en syvendedel af spændvidden ud, fordi det er cirka så meget, som hjørnet typisk bøjer op. Og hvor meget armering kan vi lægge i her? Skal vi lægge i her? Ja, hvis I ikke vil regne finere på det, så lægger I det samme i oversiden her, som I har lagt i undersiden af dækket. Yep. Godt. Så er vi ude ved kanten af sådan en plade. Ja. Jeg kan sige sådan, hvis man bare lader armeringen køre ud her, er det ikke fint nok? Jo, det er det. Med mindre, at der er nogen, der på et sted langs sådan en kant, kommer til at sætte en enkelt last. Fordi så kommer der noget lokal bøjning og vridning her. Og det vil vi godt kunne optage. Selvfølgelig kan urevnet beton tage noget, men hvis I er på den helt sikre side, så lægger I lige en bøjle rundt her, og det nemme er at lade den bøjle have samme dimensioner som den trækarmering. Det svarer sådan set til, at man kørt armering rundt her, som det er vist her. Men altså enten kan man bukke armering rundt der, eller også lader man bare armeringen gå ud der, og så bruger man bøjler der. Det er langt mere populært at bruge bøjler. Fordi på enhver byggeplads, der har man nogle kasser med bøjler, som man har bestilt, og så lægger man bare i efterhånden, som man skal bruge det. Her har en plade, der er understøttet på et punkt her. Jamen det kunne godt være, at vi havde brug for at forankre noget ekstra trækarmering der, meget grundigt. Jamen så gør vi det med at lægge en ubøjle. Så masser af de steder, hvor vi siger, vi har lidt problemer med forankring. Brug bøjler. Og brug i bøjler, så kan det som regel lade sig gøre. Yep. Bjælker og plader. Ja, der er jo den der med, at hvis jeg har sådan en plade der, og stor last på, så er der en risiko for, at den kan ryge ned, så vi simpelthen får nogle revner ud her, altså vi får gennemlokning. Og hvad var det, vi kunne gøre ved det? Vi kunne øge betonens styrke. Vi kunne gøre betonpladen tykkere, for eksempel gøre den tykkere her, rent lokalt. Eller også må vi have nogle dorne eller bøjler i her. Vi prøver som regel at undgå det, men vi kan godt blive tvunget til det. Altså arbejdsmæssigt er det nemmere at lige få tykt pladen lokalt. Vi kunne også vælge den meget gammeldags løsning, som var at tage og sige, den her trækarmering, der ligger her, den tager vi simpelthen og supplerer med noget, der er bukket op rent lokalt. Altså svaren til, at sådan en bøjle der, den ligger her, der ligger en der, der ligger en der, og så ligger der nogen på den anden led. Igen. At lave sådan noget her, det gør vi kun, hvis vi er tvunget til det. Det der gør vi kun, hvis vi bliver tvunget til det. Men vi har ofte lagt noget ekstra armering i oversiden, fordi i virkeligheden er det her et hjørne af en plade. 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 De er godt nok ikke understøttet langs de her sider, men der er altså et behov for noget ekstra armering her. Det vil vi lægge i. Og så det sidste, det er så, okay, søjler. Igen. Hvor store skal søjler være? Jamen, hvis ikke man har andre præferencer, så skal de selvfølgelig være så store, så de er store nok. Store nok til at bære. Og igen, hvordan får vi en søjle til at bære noget mere? Gør den større, eller put mere armering i. Godt.
Hvad er så det optimale her? Ja, det er lidt svært at sige, men der er noget, hvor vi kan sige erfaringsmæssigt. Det er en god idé, uanset om søjlen er rund eller kvadratisk, så er en god idé, hvis bredden er større end 25 del af søjlelængden. Det er en god idé, hvis tværsnittet er større end 0,3 kvadratmeter. Hvorfor det? Jo, det er fordi, hvis det er mindre, så er det exceptionelt svært at støbe den ud. Det er faktisk, har I lavet sådan en støbeform, der er for eksempel, skulle vi sige, til en søjle, der er 10x10 cm. 10 cm er så meget, det er derfra og dertil. Havde I lavet sådan en søjle, skulle være 3 meter høj. Stillet støbeformen op, sat armeringen i, og nu hælder I betonen i. Hvad tror I egentlig sådan, uden at have for meget erfaring, hvad tror I egentlig chancerne er for, at den bliver ordentligt udstøbt? Svaret er, meget lidt. Meget usandsynligt, det vil virke. Derfor bare af hensyn til at få hældt betongen i støbeformen og få det vibreret, skal vi have en vis størrelse. Og 0,3 kvadratmeter, jamen det kunne svare til, ja, 175 gange 175 mm. Det er sådan et stykke, som imellem de to fingre, eller det vil være 15 gange 20 cm. Behøves I at gå ned i så småt? Nej. Er det altid nok til at skaffe den nødvendige bæven? Nej. Men lad være med at prøve at lave noget, der er tyndere. Fordi det virker ikke. Stålet, mængden i søjlen, jamen, igen, der skal selvfølgelig det i, der skal til, men det er normalt en god idé at have et armeringsareal, søjlearmeringsareal, der er i stedet mellem 3/4 og 3% af betonarealet. Det plejer at give et godt design. Der er noget med afstand med bøjler osv., men det er sådan set, som vi gør, det er, hvordan vi får det første gæt på dimensionerne, men stadigvæk husk, vi skal altså lige regne det igennem og eftervise tingene. Det, jeg viser her, er ikke en erstatning. Det er bare, at det er et rigtig godt første gæt. Så regner I igennem, så finder I ud af, hvor meget armering skal ligge i. Hvis det er søjlen der, I finder ud af, oh, okay, 5 meter høj, og så laver jeg den 20 gange 20 cm. Yep, fint. Og så regner I ud, kan den bære de her 50 tons, så finder I ud af, nej, det kan de ikke. Ja, så må den gøre større. Men det er et rigtig godt første bud. Ja. Så det var en lille oversigtsforelæsning om, hvordan finder vi overslagsdimensionerne. Og nu inden der er nogen, der flygter, så skal jeg lige have mit gruppefoto. Så. Og jeg skal lige have den på fløjne. Fantastisk. Nogle spørgsmål? Efter pausen, så tager vi spørgetid og tilbagemeldingen på kursevalueringen. Gå ud og hold pause til klokken 14:00.